et sans. Det er varmt, og det er rart. Se-sansen. Der er hus, natur, mennesker, restauranter, skraldspande, fulde mennesker, kiosker, grillbarer, frisørsalonger, slikbutikker, insekter, skilte, cykler, biler og meget mere. Høresansen. Der er folk, der snakker, der er bilstøj, og der er lyden af vindsusen. Duftesansen. Der lugter af duer, øl, røg, bilo, skrald, shawarma og mennesker. Smagssansen. Der smager af natur, bilos, røg og øl. Det var, nej, det var skide godt.